tog skal? Ja. Det kom kl. 11.46. Ja. Køre tog? Ja. Hvor er vi på vej hen? Det ved det ikke. Det er Esbjerg. Esbjerg tog. Men hvor skal vi ud hen? Det står der. Ja. Det sagde jeg. Ja. Jeg ønsker det her tog. Ja. Og trætoger. Jeg skal ikke hele tiden med trætoger. Hvad kører vi med nu? 4 tog. Med 4 tog? Gør det. Hvor står hvad der? Jeg ved det faktisk ikke, skat. Men nu tæller vi. Så næste gang vi stopper, så er det 2 stop. Og så kan vi tælle. Så når vi når til Esbjerg, så finder vi ud af, hvor mange stop der var.